og velkommen til vores undervurderede verden. Denne dokumentar handler om dyr, planter og hele taget vores verden, om hvordan den er blevet undervurderet i disse år. Det bliver et super fed dokumentar, fordi at du får en masse nyt at vide om dyr og om verden, som du måske ikke vidste før. Og det bliver super mærkeligt. Det bliver så fedt! Jeg håber, I vil glæde jer. Og jeg er jeres vært og interviewer, og det er kameramanden. Og herover ser vi Dr. Liebestein, som vil hjælpe os med nogle ting. Hej Liebestein. Og vi giver os en masse fakta og en masse nye facts og sådan. Det bliver super fedt. Og jeg håber, I vil nyde det, for det gør vi. Woo! Hej børn, det er lang tid siden. I dag er det fakta. Ja, i hvert fald. Ja, i dag er det Angel Falls. Og ja, vi skal også om lidt snakke om hinanden, men nu snakker vi om Angel Falls. Ja, den er verdens højeste vandfald. Ja, vandet falder frit 1000 meter ned. Ja, og det vil svare til næsten 1 kilometer. Så er der Aquacu-vandfald. Ja, den ligger på grænsen mellem Argentina og Brasilien. Ja. Den, der faldt næsten 13 millioner. Ja. Og i sekund. Der falder 13 millioner liter i sekund. Ja. Og det er en af verdens bredeste vandfald. Ja. Den strækker sig næsten 2,5 på tværs. Kilometer på tværs. Hej, det er mig, Liebestein. Ja. I dag vi snakker om ferskvand. Ja. Nu er jeg begyndt. Fakta. Der er kun 3% ferskvand i hele verden. Så skal I tænke på, at kun 3% af det er ferskvand, og så resten er saltvand. Ja. Og der er 18% i syden, der har brug for den vand. Ja. Og de er meget afhængige af den vand, for ellers så kommer det ikke til at gå. Det var alt fra Liebestein. Ja, jeg vil se, om jeg kan finde nogle tilfældige mennesker på vejen og spørge dem om noget med natur. Hov! Ja, goddag, smukke unge par. Ja, jeg vil godt spørge jer om et spørgsmål med hensyn til natur. Har I et spørgsmål, som jeg kan bruge til min dokumentar? Jo, altså, vi finder en masse myrer faktisk derhjemme på gulvet, og vi kommer til at træde på dem. Er det ikke rigtigt, Paul? Jo, det er rigtigt, Else. Men altså, vi er bare bange for at træde på dem, fordi de dør jo af det. Ja, men har du et spørgsmål med hensyn til det? Jamen, er der andre måder, myrer kan dø på, end at man træder på dem? Okay, det vil komme videre i dokumentaren. Det vil hjælpe os rigtig meget. Mange tak. Jeg prøver at finde en ny. Wow. Hej. Undskyld, må jeg spørge dig om noget med hensyn til, jeg er i gang med at lave en dokumentar? Er det kamera? Ja. På DR2. Nej. Men jeg har lige fået stillet et spørgsmål, og jeg tænkte omkring dyr. Ej, gud, jeg elsker dyr. Fordi, ja, det kan jeg godt se med dine øreringer, jeg tænkte på, om du havde et forslag til, om myrer kunne dø på en anden måde, end når man træder på dem. Dør de ikke af alderdom? Det kan godt være, hvor gamle tror du så, de bliver? Sådan 50-60 år? Okay, men tror du, de kan dø af sygdomme måske? Nej, det tror jeg ikke. Men tak for din tid. Ja, det er så lidt. Og så vil vi kunne se lige her, at myrer også kan dø på en anden måde. Myrer kan også dø på andre måder, såsom den her almindelige myre. Hvis den spiser en giftig svamp, altså i regnskoven, så bliver den der svamp går ind i den, og så ødelægger den faktisk indenfra og forvandler myren til en svamp, ligesom I ser på billederne her. Det kan faktisk, når den dør og bare er en svamp, så kan det faktisk smitte en hel
myretue. Og det er altså bare, hvis den spiser en lille bid af en spam. Lieberstein igen. Ja, det er ikke den rigtige Lieberstein. Men der har været en eller anden eksplosion i hans kemiske... så jeg vil prøve at spille ham. Ja, jeg vil tage den markesang. Vi skal snakke om langhalede makragaber. Langhalede makragaber bor i regnskoven, og de kan godt lide at svømme. Det er faktisk en meget sjov hobby, hvor de svømmer rundt i søen og hygger sig der. Og de er også fanget maddyr. De er meget gode til at svømme. Ligesom på klippet her. Nu vil vi desværre måske sige farvel for denne gang, og vi vil sige, at vores lille mini-dokumentar er færdig. Og vi vil gerne lige sige nogle tak til ord, hvis man kan sige det. Vi vil for det første gerne sige tak til vores lydmand, vores klipper og vores filmhold, som står bag skærmen. Og så vil vi gerne sige tak til... Selvfølgelig vil vi gerne sige tak til mig som verden, men det tager vi senere. Og så vil vi gerne sige tak til Lieberstein, som vist har leget lidt for meget med nogle kemikalier eller noget. Så han er skrumpet lidt. Men det tager vi os ikke af, fordi det hører jo med til forsøget. Og dokumentar. Og så vil vi gerne lige sige tak til den gamle dame, der cyklede på cyklen, som vi interviewede. Og så vil vi også gerne sige tak til den den unge, smukke dame, der kom, som vi også interviewede. Og så vil vi sige tak, og vi håber, at I har kunne lide vores dokumentar. Og sidst men ikke mindst, så vil vi begge to sige tak til Moder Jords Natur. Ja, dokumentar af Mixilaxi Productions.